Nu vil jeg prøve at oversætte den her til dansk, og jeg har øvet mig. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg kan bare have snakket meget om det. Nu sker det. Jeg har fundet lidt special version her. Jeg hører toget komme, det ruller rundt i svinget, og jeg har ikke set solskin siden jeg ved ikke hvornår. Jeg er fanget i fål som fængslet, og tiden trækker afsted. Men toget fortsætter med at rulle ned til San Antonio. Da jeg var bare en baby, sagde min mor til mig: søn, altid vær en god dreng og lege ikke med våben. Men jeg skød en mand i Reno, bare for at se ham dø. Og da jeg hørte fløjten blæse, hang jeg med hovedet og græd. Jeg vil ved med, der er rige folk, der spiser i en flot spisevogn. De drikker sikkert kaffe og ryger store cigarer. Jeg ved, jeg var på vej. Jeg ved, jeg ikke kan være fri. Men de mennesker fortsætter med at bevæge sig, og det er det, der torturerer mig. Hvis de vil fride mig fra det fængsel, hvis det jernbanetog var mit, så vil jeg flytte længere ned ad linjen, langt væk fra Fål som fængslet. Det er der, at jeg vil blive. Og så vil jeg lade den ensom fløjte blæse min blues away. Jeg tror faktisk næsten, det lykkes den her gang. Det er svært.